Vind lækkert smart TV. Deltag i konkurrencen nu. 2046. Vilde tal. Så meget er Salah stedet i værdi. 2041. PSG vil udfordre Real Madrid i kampen om David De Gea. 7:30. Paul Pogba formentlig ude af returkamp mod Sevilla. 7:30. Guardiola vil ikke udelukke. Er træner City om 10 år. 1856. Napoli anfører tror på serieartikel. 1835. Startopstillinger. FC København. FC Helsingør. 1808. Roma træner. Vi skal vinde. 1751. Stort interview. FCK formand vil aldrig kræve et spillersalg. 1735. Barca-stjerne træner med igen. Forventes klar mod Chelsea. 1729. Michael Carrick bekræfter karrierestop. 1656. Dagens spilleforslag. FC København holder også Helsingør fra fadet. 1638. Optakt. FC København. FC Helsingør. 1616. Først direktøren og sportschefen. Nu træner on. HSV fyrer igen. 1557. U21. Landsholdet spiller og slider med at få spilletid. 15:30. Sky Sports giver Carrick her 2 ugers ferie. 15:14. FCK budgetterer med Europa League-gruppespil i næste sæson. 14:51. Nyt regnskab fra Parken. Overskuddet er halveret, men stadig stort. 14:44. Ærlig Barcelona-stjerne. Ja. Fungerer ikke på banen. 14:29. VM-lettelse. Andreas Bjelland slipper med skrækken. 13:59. Efter kaoskamp. Græsk liga indstilles på ubestemt tid. 13:37. Brøndby sættes i forbindelse med nigeriansk angriber. 13. Niklas Pedersen lover Michelin troskab efter bitter nedrykning. 12:17. Efter spyt klat. MTG piller Carrack her af Manchester United kamp. 12:13. Helsingør boss efter kritik. Vi er gode nok til Superligaen. 11:46. Tidligere FCM talent skifter til Ståle Solbakkens eks-klub. Kvart i 12. Hejledes millionbudget til VM. Har eget fly og egne kokke med. 11:39. U21. Landsholdet udtaget. 3 debutanter med. 11:28. Efter spytepisode. Carrack her skal til samtale med Sky Sports. 11:18. AC Horsens tester Chelsea keeper. 10:57. Højbjerg kritiserer Southamptons attitude. 10:37. Dagens dobbelt. Få mål i Rusland. 10:20. Video. Se alle weekendens Superliga mål. 9:30. Brøndby boss. Jan Bæk skal betale hele tiden. 9:16. Sværlige ejerforhold kan bremse Aabs rolig med fløt. 9:14. Mandagens rygtebørs. Arsenal kæmper om fransk målmandskomet. 7:57. Pochettino om kaneskade. Jeg er bekymret. 7:40. Boho. Om top 6. Vi vær som at vinde dansk mesterskab. 7:12. FCN profil om Ajax. Jeg holder alle mulighederne åbne. 6:46. Sorniger. Utilfreds med vores udtryk og kropssprog. 6:22. Juel gnider sig i hænderne. Napoli smider igen point. 11:03. Video. Se højdepunkterne fra kampen mellem Horsens og Brøndby. 11:03. Fransk mi. PSG ejer vil mødes med Neymar og tale om fremtiden. 11:03. Søndagens rygtebørs. Liverpool vil have Botland til klubben. 11:03. Jørgensen blev matchvinder for Feyenoord. 11:03. Video. Se hele Munitz-indslaget om hans tid i Randers. 11:03. BH efter Brøndby-kampen. Først i næste uge skal vi bevise os. 11:03. Bedst og værst. Trælstog mellem BF og Horsens. 11:03. Brøndby og Horsens delt i togen. 11:03. Barca vil have nyt Copa del Rey-format. Målet er færre kampe. 11:03. Eriksen assist i Tottenham. Stor sejr over Bournemouth. 11:03. Højdepunkter. Se målene fra kampen mellem FCN og FCM. 11:03. Bedst og værst. Mini putfejl kostede sejren for FCM. 11:03. Nordsjælland måtte nøjes med 1-1 mod FCM. 11:03. Zidane afslører hvorfor Ramos forlod banen. Naturen kaldt. 11:03. Vildt odds tilbud på Brøndby sejr søndag i Horsens. 11:03. Startopstillinger. 2 ændringer hos både Horsens og Brøndby. 11:03. Juventus sætter 3 nye point ind på kontoen. 11:03. Arsenal på sporet igen. Henter 3-0 sejr mod Watford. 11:03. Lille fans invaderede banen efter uafgjort. 11:03. Tysker i Arsenal kan ikke vente med at stoppe karrieren. 11:03. Optaget nedsmeltede Randers. 11:03. Bedste. Værst. Randers fortsætter forfærdeligt det rut. 11:03. Solirov vil score flere mål. 11:03. Startopstillinger. FC Nordsjælland. FC Midtjylland. 11:03. Mukhtar. Jeg vil være årsag til titlen. 11:03. Bedst og værst. Målmændene var bedst i Haderslev. 11:03. Selvmål sikrede sønderjyske sejren trods rødt kort. 11:03. Optakt AC Horsens Brøndby IF. 11:03. Julemand brænder for at være Danmarks bedst til talentudvikling. 11:03. Klummen. Superligaens nuancer og fiasko.
11.03 startopstillinger. Op Randers 11.03 nye målmandsproblemer i FCK. Stefan Andersen ude mod FC Helsingør 11.03 næsten skadesfri Brøndby trup tager til Horsens 11.03 Bøjlesen. Jeg har aldrig set Brøndby som min klub 11.03 dagens spilleforslag. Amputeret hold i scoringsproblemer 11.03 startopstillinger. Sønderjyske Lyngby 11.03 optakt FC Nordsjælland FC Midtjylland 11.03 Arsene Wenger synger på sidste vers 11.03 optakt op Randers FC 11.03 dagens dobbelt Dortmund vinder 11.03 Troels Bæk opmærksomheden for Hani Mukhtar er kæmpe stor 11.03 optakt Sønderjyske Lyngby BK 11.03 spilforslag til NordicBet Liga Vejle henter sejr på kunstgræsset 11.03 lørdagens rygtebørs PSG har Chelsea stjerne som mål 10.03 Mini har ventet på FCM dyst 10.03 Kirkevold sætter sig nye mål 10.03 score fremragende odds på suveræne FC Barcelona 10.03 trods spænding til sidst Chelsea fik 3 tiltrængt point 10.03 skuffet Hobro skurk jeg står med en flad fornemmelse 10.03 PSG rejste sig efter CL skuffelse og smadrede chanceløse Mets 10.03 Van Dijk frustreret efter United nederlag 10.03